Sønderborg Kommunes vision er at udvikle erhvervsturismen til et aktiv for Sønderborg. Både som væksterhverv, men også som vækstgenerator i forhold til at gøre Sønderborg attraktiv som videns- og uddannelsessted. Sønderborg Byråd satte handling bag ordene og etablerede Sønderborg Konference- og Eventservice. Vores opgave er det at tiltrække møder og konferencer til Sønderborg, og det er at hjælpe arrangørerne med at planlægge og afvikle arrangementerne på en professionel måde. Samtidig så er vi bindeled til resten af kommunen og til virksomhederne og uddannelsesinstitutionerne. Vi kom rigtig godt fra start. I begyndelsen af 2020 var ordrebogen fuld. Vi havde arrangementer svarende til en omsætning på 15 millioner kroner i ordrebogen. Så kom coronaen. Det betød annulleringer, og det betød flytninger af konferencer og møder. Vi var nødt til at tænke i nye baner. Dels måtte vi se på nye mødeformer, andre løsninger, for eksempel digitale løsninger til afholdelse af konferencerne. Samtidig så vi også på mindre grupper, som vi kunne skalere op og ned i forhold til de covid-19-restriktioner, der er på et gældende tidspunkt. Grupperne var faggrupper, altså fagture, det var studieture, og det var firmaer på firmabesøg. De nye målgrupper, det satte også krav til de produkter, vi havde på hylderne. Så det er vi gået i gang med at udvikle på. Og vi er også kommet i samarbejde med business-to-business rejsebureauer, som netop har de målgrupper som deres kunder, som vi gerne vil have her til Sønderborg. En af de turoperatører, vi blandt andet har lavet aftaler med, det er Benz. Benz og Sønderborgs samarbejde startede med, at vi havde et behov for at udvikle nogle destinationer i Danmark til vores grupperejser inden for uddannelsessektoren. Og vi ville gerne have en grøn vinkel på ting, så vi rakte ud til Project Zero, og fik svar tilbage fra Sønderborg Event Service, fra Lisbeth, hvor vi egentlig startede samarbejdet og fortalte, hvad var det, vi havde behov for, og hvad de vendte så hurtigt tilbage med, hvad de kunne tilbyde. Vores kunder har bestemt ændret deres måde at tænke på. De tænker meget mere klimamæssigt. De tænker meget ud af boksen og siger, at vi vil gerne afsted. Hvor kan vi komme hen? Covid-19 har gjort for os, at udenlandsrejser er gået fuldstændig i stå. Så for os har det været vigtigt at kigge os omkring og faktisk blive opmærksom på, at det vi har tæt på er faktisk lige så godt. Det der adskiller Sønderborg meget og gjorde, at det var interessant for os at kigge den vej, var at vi har alt samlet på et meget lille område. Man har de rigtige indkvarteringssteder, både fra hoteller ned til vandrehjem og alt midt imellem. Man har alt omkring det grønne. Vi har alt omkring det historiske, alt som man egentlig skal, når man er afsted på en studietur. Det produkt, vi har skabt med Sønderborg Kommune og Benz imellem, er egentlig meget et historisk synspunkt, og så er det et meget klimasynspunkt i forhold til, vi vil gerne være med og se, hvad er det, man gør for at få 0% CO2 i 2029. Og der kunne vi godt tænke os også at se, hvordan harmonerer det med, hvordan kommune, uddannelsessteder og erhvervsliv arbejder sammen for at nå målet. Sønderborg har så meget at byde på. Alt fra historie, klima, havnens udbygning, den moderne del, den gamle del, og alt inden for en kort afstand. Den måde, som vi samarbejder på med Sønderborg, er, at vi har én indgangsvinkel. Og det er super godt, for det er nemt for os og for de rejsekonsulenter, vi har, der skal hjælpe vores kunder. Det vil sige, at vi kan udlægge til Sønderborg Kommune, at det er det her, vi har brug for, og så bliver det hele løst. Et sted, om hvorvidt det har noget med uddannelsesdelen at gøre, om det har noget med det grønne at gøre, og virksomhedsdelen også. Derfor så er det vigtigt for os, at så mange virksomheder har lyst til at tage imod vores elever og fortælle, hvad de laver. Nogle har åbnet, det er vi super glade for. Vi vil gerne have mange flere, fordi det er ikke kun et fag, man rejser. Nogle skoler med et fag, andre med en anden. Så jo mere vi har at vælge imellem, jo flere gange kan vi tilbyde Sønderborg som en destination. Samarbejdet med Sønderborg Kommune og Benz har været helt fantastisk, helt fra start af. Vi er blevet mødt meget åbent og meget innovativt og meget pragmatisk også i forhold til, at tingene skal kunne lade sig gøre. Når covid-19-togen den letter, og vi igen må begynde at rejse, så er jeg sikker på, at der er mange, der vil gå tilbage til det, de plejer. Men jeg tror, at en stigende andel vil begynde at kigge tættere på det mere grønne, det mere nære. Så jeg er sikker på, at Sønderborg har helt klart en plads i det her marked også. Vi er rigtig glade for samarbejdet med Benz og har allerede fået 15 forespørgsler på grupper. Så vi ser frem til og glæder os til at modtage grupperne her i Sønderborg.
Sønderborg er hverken New York, Rio eller Tokyo. Men vi har andre styrker, som gør os interessante som destination for erhvervsturisme. Det er nemt at komme hertil. Der er korte afstande, når man er her. Der er perfekte rammer til oplevelser, og samtidig er der også plads til ro og fordybelse. Vi har en speciel DNA i forhold til det lokale og det nære, og så det globale. Især i kraft af de internationale virksomheder, vi har i området, og også universitetet med studerende fra over 50 lande. Det gør Sønderborg til noget særligt. Og så har Sønderborg noget på hjertet. Vi har en ambition om at være CO2-neutrale i 2029. Den ekspertise, der ligger på klimaområdet, vores historie om vejen til nullet, det er rigtig interessant for målgrupperne her. Især det, at man kan kombinere teori og så noget håndgribeligt. Vi samarbejder med Project Zero Business om netop at tilbyde fagture med emnet klima. Konceptet udvikles i samarbejde med lokale virksomheder, som på den måde kan få præsenteret deres produkter til relevante målgrupper. Udover klima som emne, jamen, så har vi også andre emner, for eksempel grænseland, hvor vi jo er et rigtig godt eksempel for andre rundt omkring i verden på sameksistens på fredelig vis i et grænseområde. Herudover så er vi også UNESCO Learning City og er den første by i Danmark, der netop er blevet udpeget. Spørger vi vores kunder, så siger de, at det er nemt at handle med os. Vi har gjort det nemt, fordi der er én indgang. Vi er ukomplicerede, og de mærker, at der er en lokal vilje og en handlekraft til at finde de allerbedste løsninger. Noget, som også er vigtigt, når vi er i konkurrence med andre om at få grupper hertil, det er oplevelser. Det, at der sker noget spændende i forbindelse med en konference eller et møde, eller der er spændende indslag i et fagbesøg. Alle oplevelser kan gøres til bookbare produkter. Noget af det, som er særlig interessant i øjeblikket, er oplevelser i naturen, for det er det, der er mest covid-19-sikkert. Det har vores kollega Carsten Justesen fra Destination Sønderjylland et par gode eksempler på. Jamen noget af det, som vi er rigtig glade for i det samarbejde, vi har med Sønderborg Kommune, det er jo, at vi bygger vores produkter oven på den infrastruktur, som de sådan set står for at vedligeholde og udvikle på. Sådan et eksempel, det er Sindarmstien, som vi står på her, hvor at Sindarmstien er der, og kommunen har en eller anden forpligtelse til at vedligeholde den, men kommer der turister på den, det er ikke deres opgave. Ude langs med Sindarmstien har vi en række overnatningssteder, som jo rigtig gerne vil have nogle turister, men hvordan får man fat på dem? Og der kommer vi så ind i billedet og hjælper med at dels udvikle stien, få lavet nogle pakkeprodukter og få det her produkt markedsført, så vi i dag står med måske en af Danmarks allermest populære vandreprodukter. Det vi helt konkret har gjort, det er, at vi har gået ind og arbejdet med Sindarmstien som vandreprodukt ved at få den opkvalificeret til at være en vandrerute efter europæisk kvalitetsstandard. Noget, der hedder Lead Quality Trail of Europe. Og på baggrund af det, så har vi noget i hånden, vi kan gå ind og tage forhandlinger med omkring turoperatører, altså udenlandske rejsebureauer, som sender vandregæster til Danmark. Alle vil snakke med de her selskaber, men hvis ikke man har et eller andet at sige, at det er lige nøjagtigt også, de skal snakke med, jamen så har de ikke tid til det. Det havde vi med den her kvalificering, som vi fik lavet tilbage i 2015. Og på baggrund af det fik vi så lavet nogle aftaler, så vi i dag har aftaler med en hollandsk, en belgisk og en dansk operatør, som er med til at sende gæster til vores område. Det er den første del af fasen. Det næste er, at vi skal have de her gæster til at bevæge sig fra sted til sted. Moderne vandregæster, de vil gerne ud og vandre, men de gider ikke bære deres rygsæk. Så der skal vi have lavet et koncept, eller der skulle vi have lavet et koncept, hvor at de kunne få transporteret deres bagage. Til at starte med, der havde vi en aftale med virksomhederne, at de kunne gøre det fra virksomhed til virksomhed, så man sov et sted, så forpligtede de sig til at overnatte, til at føre bagagen videre til næste overnatningssted. Men lige så snart der kom lidt volumen i det her, så blev det simpelthen for stor en opgave. Så måtte vi ud og have fat i en anden virksomhed, der kunne stå for den del. Og igen bygger man altså et produkt ovenpå et eksisterende produkt. Sindarmstien er jo bare et af en række produkter. Også inden for erhvervsturisme er der behov for at kunne lave noget anderledes. Sindarmstien er et signaturprodukt i forhold til vores område. Den har en kulturhistorisk fundering, som man kan bruge i forhold til at fortælle, hvad er det for et område, man kommer til, når man er erhvervsturist her hos os. Og så går den rigtig godt i tråd med det her med at komme ud. Dels på grund af corona, men også på grund af, at det her med at sidde til lange møder dagen ud og dagen ind, det er de fleste træt af. Så en walk and talk på Sindarmstien er faktisk et rigtig stærkt produkt. Det var et spændende produkt, som Carsten præsenterede her. Som sagt,
så står vi i Sønderborg Konference og Event Service midt i udviklingen af nye produkter. Hvis du synes, det lyder spændende, og hvis du har en idé til samarbejde omkring fagture, firmature, studieture, vidensdeling, så kontakt gerne mine kolleger eller jeg i Sønderborg Konference og Event Service for en uforpligtende snak.